Jeg synes, vi skal have noget Bioshock med. Nej, det er dumt. Det er rigtigt. Det er rigtig dumt. Så han kunne ikke lægge den ind i mit hus. Men Nicolaj, hvor mange år har det jeg stået på? Måske jeg er stum. 7. Jeg kan ikke forholde mig til. Det er okay. Hvad gør han ved dig? Han voldtager mig nogle gange. Har din mor set det? Jeg har ikke nogen mor mere. Men rør det dig overhovedet ikke? Nej, det har stået på så lang tid, det betyder ikke noget mere. Far! Hvad laver du her, søn? Hvordan kunne du gøre det? Hvad mener du? Det er så forkasteligt, det du har gjort. Hvad er det, der snakker om? Du er ikke det værd. Far, du har misbrugt mig i så mange år. Nu er det min tur.